Det var for voldsomt at vise nogle rytter herinde, men det går faktisk rigtig fint med at ride den. Og jeg synes, det er en helt klasse hest, men det er også min smag. Det er Totilas Apache, Fürst Romanger, så Donnerhall. Ja, Fürst Romanger-hoppen, det var den hopper, der hed Fascine, som vandt Bundeschampionatet, og som blev solgt på PSI-auktionen for 1,3 millioner euro. Og Alla Fascine Apache-hoppen er jo så hendes datter, som både er statspræmieret og elitehoppe. Jeg har avlet 3 afkom efter Vitalis på hendes mor, og de 2 første er kåret. Den ene står i Patrick Kittelstall, og den næste står hos Fabienne Lytgemeier, og den tredje er solgt til Lone Bang. Og så har jeg et par hopper. En bondshopper, jeg har en foundation-hopper, og så har jeg hende der. Ja, og så har jeg også en 1-års Vitalis, I ser lige om lidt. Men jeg er bare helt vild med den hest, men hvad synes I? Det er svært at sige noget dårligt, når jeg er så begejstret. Det er virkelig en lonehest, den måde, den lige kommer ind på. Der er motor, der er front, man kan se, den er sensitiv, men alligevel så er det også en lille performer, ikke? Altså, den spidser bare lige ørerne og stritter afsted op ad langsiden. Altså, sindssygt udtryk, altså bare som den stiller sig der med begge lyttelapper helt fremme, ikke? Mega smart. Altså, jeg vil sige, hvis ikke den bliver godt kåret, så kan det være, at jeg går tilbage til dansk varmblod. Nu må vi se. Men den har vel alle de kvaliteter, vi alle sammen godt kan lide, som også Katrine siger, at det er en, ja, den performer allerede her. Så det kan kun blive godt for fremtiden. Og den venter jeg faktisk 2 følge efter. Jeg har skyllet 2 embryoer med Vitalis på den, som bliver født i år, hvor den selv skal gå rideprøve, så vi håber, den går en god rideprøve. Ellers kan jeg nok ikke sælge afkommene. Og det der også er med de her unge heste, jo mere deres eksteriør er, som de heste, vi har set her, de 2 sidste her, jo nemmere bliver det jo også for os som ryttere, når vi skal op og sidde på dem, fordi jo mere de er bygget og avlet til at stå rigtigt og være rigtigt, og bagbenene arbejder, og de kan stå ude. Hvis du har sådan en kort hals her, så er det altså svært at få den der hals til at strække sig mere end fra mange stykker ud til hovedet, hvis den ikke er længere. Ja. Men de her heste, som ligesom vender sådan, jamen det er jo nemmere for os som rytter. Og